Murer Simon Christensen måtte under lockouten rejse hjem til København fra Skanderborg for at klare sig. Jo nærmere vi kom hen efter pinsen, blev det mere spændende, om der var lockout. Og så vidt jeg husker, det var vi vist ikke rigtig klar over, om det ville blive alvor, da vi gik fra arbejdspladsen pinse lørdag. Men på 3. pinsedag, da vi kom på arbejde, var storlockouten trådt i kraft, og den var godt forberedt, den store lockout. Alle var kommet med, både store og små mestre. Mestrene i Skanderborg havde jo slået sig sammen, og min far var også medlem. Jeg blev i København en uges tid og var med til møder og hørte forhandlingsresultater. Men det var ligesom, at der var en anelse om, at det ville blive langvarigt. Så jeg rejste hjem til Skanderborg. Min far, som havde arbejdet som murer på en ny kostald, skulle bygges i Førlev, og han havde tænkt, at hans egen søn skulle han have i arbejde. Og jeg fik da også begyndt at arbejde, men der gik et par dage, og så blev det stoppet. Jeg var jo medlem af fagforeningen, havde endda været med til at stifte afdelingen i Skanderborg. Der gik en tid, og så fik jeg del i det, og fik arbejde hister her. Jeg var jo kendt hos bønderne. Jo, det blev en langvarig historie, den her lockout. Den 5. september, hvor den sluttede. Jeg kom til arbejde igen på Carlsberg og arbejdede der til jul med forskellige arbejder. Septemberforliget var en aftale, der blev indgået i september 1899 mellem DSF, nu LO, og arbejdsgiverne i Dansk Arbejdsgiverforening, DA. Denne aftale slog fast, at arbejdsgiverne havde ret til at lede og fordele arbejde, mens fagforeninger var det eneste, der kunne indgå aftaler om løn og arbejdsforhold. Septemberforliget afsluttede den 5. september 1899 arbejdsgivernes lockout, da der havde betydet stor konflikt i 7 måneder. Forliget tog udgangspunkt i de 8 punkter, arbejdsgiverne havde fremsat som sin krav ved konfliktens start. Det indeholdte 13 paragrafer, 3 midlertidige bestemmelser og en tilføjelse på 3 punkter. Selvom septemberforliget ikke på alle punkter svarede til arbejdsgivernes 8 oprindelige krav, var der dog i videre udstrækning tale om en sejr til arbejdsgiversiden. Mens dens ønske om at påføre fagbevægelsens et afgørende strategisk nederlag ikke lykkedes, både fagbevægelsen og Socialdemokraterne blev styrket de følgende år. Septemberforliget fungerede som arbejdsmarkedets grundlov og blev først erstattet af en ny hovedaftale i 1960. Den nuværende hovedaftale holder sig dog inden for rammerne af det oprindelige septemberforlig. Betegnelsens grundlov er rimelig, da det grundlæggende koncept i forliget er parternes gensidige anerkendelse af modpartens organisationsret.